Åh, jeg synes, det var så dejligt. Det var lige, så jeg fik, det er selvfølgelig fordomme bekræftet. Det ved de selvfølgelig på den yderste venstre fløj, hvordan det der hænger sammen. I modsætning til Søren Pape, så kan jeg godt se forskel på has og på pot, selvom jeg er lidt i tvivl om det med skunken. Hvad er egentlig, hvad er det her, tror jeg? Sådan. Ja, nu spørger du en, der aldrig har set sig noget, før han har haft med det at gøre. Det er dit bud på, at det er et has, det der, ja. Det kunne godt være sådan. Det der hårde, de står og klipper i og sådan noget, at ja. Jeg ved ikke, om det er has eller det er, ja. Jo, det tror jeg også er has. Jeg ville jo tro det her, jamen det er fordi, jeg faktisk aldrig rigtig har fundet ud af, hvordan skunk ser ud. Jeg ville jo gætte på, at det var pot. Og det er det, der er potten. Og det er rigtigt, det der er has. Du skal bare stole på mig. Jamen, kan du godt høre? Jeg var ikke i tvivl om, du vidste det.